Hallo, der er jo lyd på, din idiot. Jeg vil sindssygt gerne have et pænt billede, men det er som skuespilleren ikke rigtig arbejder med mig. Vi filmer. Så uden at grine, jeg filmer nu. Hvad er det, du laver? Kør bare videre. Nej, ved du hvad, faktisk kan du ikke bare gå ind over, fordi det giver en mere smooth effekt. Og så bare kom. Kom nu. Kameraet kører. Hvorfor ringer hun så voldsomt? Kan du prøve, hvor du bare... Hvad? Jeg har jo ringet sindssygt mange gange til ham. Jeg er jo bekymret. Okay. Eller? Ja, det er rigtigt. Okay. Er du klar? Nej, du skal ikke grine, når du åbner. Nej, jeg er klar. Værsgo. Det er ikke seriøst, det der. Hvorfor siger jeg aldrig kører? Det er fordi, Du spillede allerede? Ja, præcis. Okay. Kører vi så nu? Ja. Det er bare rart at vide. Okay. Det er meget slemt lige nu, når du kommer tæt på. Please, ikke kør så. Det er ikke helt pænt i der, eller er det? Nej. Det er sådan nemlig ikke mærkeligt. Flasken går selv. Der bryder vi den lige der med en lille kapsel. Det er stadig heller ikke. Nå, Vi kan tage med flasken. fint nok. Du har ikke brug for lang tid på at kigge på flasken og tage brevet op og læse det, for det bliver piskedeligt. Jamen, det var mere sådan, at hvis der nu var noget læse, så havde man noget tid at køre på med klipning. Ja. Ja. Jeg røg ud af kameraet, ikke? Jeg snubler over hans sko. Fuck. Så læn dig. Jeg vil ikke læne mig bagud. Nej, forud. Du kunne også gerne på trappen. Så du klikker? Ja, det klikker. Ja, men det var det, der gjorde det. Robert, sæt! Tak. Tak. Og den var rigtig god.